Hej Team Rynkeby! Vi har glædet os til at præsentere 2024 Team Rynkeby tøj. Vi vil kort præsentere trøjen, som I kender den fra de tidligere år, samt den nye buks, som er en del af standardpakken. Trøjen er en meget holdbar tekstil, som I kan se både Vanessa og Peter står med her. Den er med en stærk lynlås med en låsemekanisme, samt bagpå har vi tilført en lynlås med fugtsikret loft. Den nye standardbuks, som Peter står i her, den er en semi-anatomisk buks. Den har traditionelle seler, og så har man mulighed for at vælge mellem de 3 forskellige indlæg, der er i vores sortiment. Derudover så er det en buks, som har 65 mm gripper, og det gør, at man får en super fed buks, der sidder godt til og har en lækker følelse på låret. Vi har talt med rigtig mange deltagere i løbet af årene, og konklusionen er, at der er et udpræget ønske om opgradering til bedre modeller. Det ønske bliver selvfølgelig opfyldt i 2024. Der er i hele Team Rynkeby-projektet over 40% kvinder, og i år introducerer vi en damespecifik trøje og en ny dame high-end buks uden seler. Det er vigtigt at bemærke, at den her dametrøje er lavet i damens størrelse, og det vil altså sige, at der vil være en del af jer, der vil opleve, at man skal gå 1 eller 2 størrelser op i forhold til standardtrøjen. Det samme gør sig også gældende med vores nye stealth buks, som er mega tæt siddende i pasform og i et super lækker tekstil, men der vil I også opleve, at man går en størrelse op i forhold til standardmodellen. Vi har også udviklet en comfort fit trøje. Comfort fit betyder, at trøjen er længere på fronten og har generelt mere nordisk pasform. Den har samme lækre tekstil som Woolman-trøjen, dog med længere laserskårne ærmer, som modepartiet selvfølgelig dikterer. Derudover så er trøjen i forskellige tekstiler, som er super åndbar, og så har den en super lækker afslutning på front og bag, som gør, at den sidder godt til. Stealth-bukserne, både med og uden seler, er et kapitel for sig. Vi har kombineret den bedste lykre, den mest anatomiske pasform, og vores nye high-end-indlæg gør, at du får en uhyre velsiddende buks, som nærmest føles som your second skin. Stealth-buksen har været testet i både dame- og herreudgaven på Team Rynkeby Telegraf-holdet til Paris i sommer, og med stor succes, og det samme har vores comfort fit trøjer.